lille knæk fra Middelfart, der skulle spille flest landskampe for det danske herrelandshold. Det var ikke noget, som jeg havde troet på noget tidspunkt, at det kunne lade sig gøre. Velkommen til, først og fremmest. Lidt speciel start, fordi vi er ikke alle sammen langt fra, skulle til at sige. Så det, der kommer til at ske, det er, at i stedet for at starte flere tempier, så siger jeg bare noget meget kort nu. Og så i aften kl. 21.30 tager vi et møde, hvor vi snakker lidt mere. Nu er der lidt pre-activation for dem, der skal på banen. Drømmen om at komme på landsholdet, jeg bare spille kamp for landsholdet og spille for Danmark. Det har altid været målet. Jeg elsker altid at komme med landsholdet, og det har jo altid blevet en anden vane, hvilket er noget, jeg først tror, jeg forstår efterfølgende, at man ligesom er blevet vant til, man altid er med landsholdet. Men det er jeg utrolig stolt over, at han har været med så mange år og stadig med. Sådan der, værsgo. Det var den bedste dag i mit liv. Åh, det var godt. Værsgo. Ja da. Hej Højbjerg. Er du med på billedet der? Var Nicolaj, du hed? Ja. Der, med billedet den vej. Stiller du ind foran stjernen, det er stærkt. Tak. Værsgo. Jeg har altid kunne være mig selv. Jeg føler ikke, at jeg har ændret mig utrolig meget som person. Eller væremåden. Jeg tror bare, at man har prøvet så mange ting efterhånden og har været i det så lang tid. Man ligesom bare føler sig mindre nervøs. For den sags skyld, da man mødte en landsholdslejr de første par gange, jamen, der var man skide nervøs. Som hvordan tager folk imod mig, kan jeg overhovedet være med-agtigt. Og hvor skal man sidde og spise frokost? Skal man over ved det store bord? Skal man over ved det lille bord? Hvor tør man sætte sig henne? I debut, og den yngste siden Michael Laudrup's 18-års fødselsdagsdebut i 82. Her er han, Christian Eriksen, 18 år og 17 dage. Afsted med Christian Eriksen. Christian Eriksen igen med frisparket. Den er god. Den går i kassen. Så mange år til mit yndlingsstand. Han er verdens sejeste. Ja, det er godt. Så laver han det igen, Christian Eriksen. Det er mærkeligt jo. Der er jo normalt, at det er mig, der står ved her autograf. Og nu er det så lige pludselig mig, der giver autograf. Det starter med, at jeg bliver udtaget til en træningslejr for Ajax i januar måned. Tager med på den i Portugal. Træner i 10 dage med førsteholdet. Det er første gang, jeg er med på førsteholdet. Får lov at blive i førsteholdstruppen efter, når jeg kommer hjem. Starter inde i første kamp i Ajax mod NAC Breda ude. En måned efter, nærmest lidt over en måned efter, så får man lov at være med til landshold, som var meget specielt, og det gik utrolig hurtigt. Det blev jo kun, ikke sige værre, men det blev kun vildere, fordi så gik der jo 3 måneder mere, men så var der VM. Der kom bare noget nyt hele tiden. Der kom der netop en debut Ajax, jamen, så kom der landsholdsdebut. Jamen, hvad er det næste? Jamen, så en slutrunde. Ligesom så det hele bare blev, det gik så hurtigt. De spillere, man var inde med, jamen, var jo den ældre med en Jon Dahl og en Rommedahl og de forskellige typer, der var med dengang også, som bare var ældre, og man har set på tv så mange gange, og jamen, så var det specielt. Så det var, man var en stille type og skulle lige finde sin plads. Han havde selvfølgelig en anden status på holdet, end han har i dag. Det siger jo sig selv. Men han var også meget stille og rolig. Ikke de store armbevægelser. Lod egentlig alt tale på banen, som han også gør i dag. Hvis du er på træningsbanen og ligesom får, skal vi sige, nækket eller bliver sagt, du kan egentlig godt spille fodboldagtigt, du kan godt være med her, jamen, så bliver du også accepteret på en lidt bedre måde. Det følte jeg meget tidligt. Også selvfølgelig med landstræners tillid meget tidligt, at det ligesom var en tro på, at jeg kunne spille med. Så snart man møder ind, jamen, så starter man forfra igen, så jeg skal egentlig bevise mig igen i næste kamp. Og der er næste kamp igen, skal jeg bevise mig igen. Så det er mere den tanke, man er nødt til at møde i landsholdslandet med. Christian har været med siden 2010. Jeg synes, jeg har været der længe efterhånden, og det er altså 8 år mere. Jamen, det er jo hans hold et eller andet sted. Det tror jeg også, han bærer det hold i hjertet på en eller anden måde. Det betyder enormt meget for ham. Hvis man tæller dage, han har opholdt sig på det danske landshold, så er det jo helt ekstremt. Så jeg tror, at han føler et kæmpestort ansvar. Jeg tror, han elsker at være der.
på en eller anden måde, så er han jo synonym med det danske landshold, det synes jeg, han er. I går hjem. Ja. Hvad hedder, når vi kommer ind? Almindelig pressemøde, du har jo prøvet 1000 gange også, Christian, ikke? Med, at du lige starter med et short statement, og så tager vi imod spørgsmål. Og så har vi en til en nede på banen bagefter. Det tror jeg lidt TV2 og DR. Serbisk TV har i første omgang i hvert fald sagt nej. Fint. Skal vi tage det personligt? Ja. Serbisk TV har takket nej. Ja. Ej, det er sgu lige meget med de to der. Det skal ja, de ventede faktisk til de så navne. Vi så kære. Man ved, man kan forvente, men så alligevel ikke, når du går ind til en kamp, fordi alle kampe er jo forskellige. Men jeg vil sige, motivationen, den er i hvert fald lige så stor, som den var en gang, hvis ikke større. Jeg kan huske nogle af de første gange, meget hurtigt over de første 50, og folk omkring landsholdet og her omkring, jamen, spillerne begynder at sige, at du når helt sikkert rekorden, men aldrig noget, jeg tænker var realistisk, når man tænker på, hvor mange der havde mange flere kampe end mig på daværende tidspunkt. Men så at stå her nu med flere kampe er bare meget specielt, og noget jeg er utrolig stolt over. Hvis du går ind først, Christian, og sætter længst over, så meget længst over. Det er jo også det, som type som spiller jeg er. Så får vi svar på, hvad for en position jeg foretrækker, så er det at starte ind, og så resten, og så ikke det hele, men det gider ikke med resten, det er fint. Okay, ikke flere spørgsmål, så siger vi tak for i aften, og vi ses morgen. Det har aldrig været et mål for mig at tænke, hvad jeg skal nå landsholdsrekorden. Som sagt, jeg tror, det er noget, som er mere specielt, når man i gang stopper, og man ser det antal landskampe, du har spillet, hvor meget du forhåbentlig har betydet for dansk landshold på det tidspunkt, og så siger man, at man gjorde, hvad man kunne. Selvom der var et lille blip på vejen. Alle tanker er hos Christian. Og familien. Christian er en af de bedste spillere, der findes derude. Og så kan jeg så sige, at han er et endnu bedre menneske. Så alle tanker og alle positive energier går til Christian. Har du set det også, når ikke? Ja, det har jeg. Det er jo en del af mig, og det kommer aldrig væk fra mig. Det er aldrig noget, har mange der stadig, hvis de lige kommer i tanker om, så nævner de det stadig, eller hvor de var, eller på det tidspunkt, så der er mange, der stadig kan huske det. For mig er det ikke noget. Det er noget, der hører med til min historie som fodboldspiller, og det er egentlig sådan der. Det er noget, jeg ofte strejfer mit sind om de forskellige ting, men det er ikke noget, der fylder så meget mere. Jeg er heldigvis gået videre, og det er heller ikke noget, jeg har behov for, der skal nævnes eller noget så ofte, på grund af, at det er fortiden. Og jeg er glad for, at det bare er blevet fodboldspilleren igen. Det er ikke handlet om, at det var ham, der faldt om. Det er blevet handlet om, at hey, det er ham, der spiller fodbold i Manchester United, der spiller på danske landshold. Og det var det, jeg ville, da jeg kom tilbage, hvis jeg kunne. Og det har jeg formået. Så det er jeg kun glad for. Jeg husker det meget specielt, fordi jeg kørte ind alene og hentede ham inde i lufthavnen og tog imod ham derinde. Og var selvfølgelig lidt sådan, hvordan det her bliver. Og jeg fik bare en super glad Christian, der kom gående igennem ankomsthallen og et kæmpe kram. Og vi snakkede hele vejen hjem til hotellet, og han på 10 minutter var han inde igen, og var en helt naturlig del af det. Og jeg husker det som om, at han også scorede ret hårdt kort tid efter, han kom på banen. Og så med Christian Eriksen. 110. landskamp. Der er stående applaus hele vejen rundt, når vi kigger. Selvfølgelig det at score i Amsterdam efter at have været tilbage. Jeg fik den modtagelse, jeg fik selv i Amsterdam, var specielt. Rigtig godt dansk spil her. Christian Eriksen! Christian Eriksen scorer simpelthen her. 1 minut og 50 sekunder. Der var tårer på bænken. Og de ansigtsudtryk, der var på både hans holdkammerater, og de sagde alt om, hvor meget betydning han har, og hvor vildt det var, det der skete. Og at han kom tilbage på den måde, det kunne man ikke have drømt om. Hans Christian Andersen kunne ikke have skrevet det her bedre. For mig var det jo naturligt. Det var ikke sådan, jeg tænkte, at jeg er ude af min comfort zone, eller jeg har ikke spillet fodbold før-agtigt. Det var ikke, på den måde har jeg ikke tabt noget. Det har jeg også fået bevist, at fodboldmæssigt var der ikke noget, der er gået glip. Og så må jeg bare sige, Christian, at se dig på banen på den måde at spille fodbold på, med den kvalitet, det er en fornøjelse. En fornøjelse er der tilbage.
på holdet. Du har aldrig været helt væk fra os i efteråret, men folk kæften bare den her, du spiller. Det er helt fantastisk. Jeg er målløs over, man kan have den kvalitet så hurtigt. Pisse fik du tilbage, Christian. Ja. Mange tak. Tak skal du have. Der har været utallige mange højdepunkter på landsholdet. Som du selv siger, hvis man lige ser et billede for en, så kommer der et nyt højdepunkt, som det var måske meget fedt også. Personligt højdepunkt må næsten være at score hat-trick i Irland, for så at sende os til VM, var personligt en fed ting, ligesom at have fået den der med, at hey, tanken om, hey, jeg har taget Danmark til en slutrunde. Tænke tilbage på den som en stor tid med utrolig mange gode minder. Og utrolig mange gode momenter. Heldigvis er der forhåbentlig lang tid til, man stopper endnu. Men selvfølgelig en tilbageblik på, hvis man på det tidspunkt har været her i 14-15 år på et landshold, så er der utrolig mange gode minder. Mitrovic, et tungt løb modsat fra Vlahovic. Bold til Vlahovic her. Det ender 0-0 mellem Serbien og Danmark, og de danske spillere falder hinanden i armene. De kan juble for 0-0. Det var lige præcis, hvad Danmark havde brug for. På nuværende tidspunkt er der ikke noget, der siger til mig, eller jeg føler, jeg siger til mig selv, at jeg skal være på grænsen til at stoppe. Nej. Det selvfølgelig kommer tættere og tættere på, jo ældre man bliver, men det er ikke noget, jeg begynder at sige til mig selv, at hey, der er måske den her, og så er det det. Der kan være, det ændrer sig senere, men der er slet ikke nu. Så gammel er jeg heller ikke, jo.